Hvordan bevarer man troen, når livet slår en ud igen og igen? Der er rigtig mange, der har spurgt mig gennem de sidste 4-5-6 år, hvordan jeg har bevaret troen, når livet har slået mod hele tiden. Det er jeg endelig klar til at dele med jer. Jeg har samlet mine redskaber sammen, så I får et trinvise fif til, hvordan I kan implementere det i jeres eget liv. Og det glæder jeg mig rigtig meget til at komme ud og præsentere for jer i helt ny foredragsrække ydermere kan jeg fortælle dig, at du som booker får fuld markedsføringspakke hos mig. Det vil sige, at så snart du har booket mig, så kan du læne dig tryk tilbage, som det var en tidligere booker, der forklarede det. Jeg håber, du får lyst til at gå ind på min helt nye hjemmeside, som er blevet så flot og overskuelig. Og så håber jeg, at du kontakter mig, og vi snart snakkes ved. Og kontakt mig også endelig gerne helt uforpligtende.